Velkommen til alle vores krammere. Velkommen til gæsterne. Klokken har jo passeret 12, og det vil sige, at krammermarkedet er åbent. Så er det endnu en gang tid til Vestegnens krammermarked. Hvert år i uge 33 sætter Lions Club Ishøj alle sejl til for at skabe et festligt og velbesøgt krammermarked. I år afholdes markedet fredag den 15., lørdag den 16. og søndag den 17. august. Ja, vi skal selvfølgelig i princippet forvente os nogenlunde det samme. Men jeg føler, at vi har gjort lidt mere ud af underholdningsprogrammet, både på Karls Plads og ikke mindst i det store telt. Der er kommet nogle nye ting, og jeg tror, der kommer nogle rigtig spændende ting der, som jeg synes, folk skal komme op og opleve der. Men ellers så, kan du sige, som krammer, stadepladser og indretning af pladsen og alt det der, det er, som vi kender det gennem flere år. Der er meget musik i år. Er det helt bevidst, I kommer så meget musik på? Jo, det er det faktisk. Der skal ligesom ske noget, men altså uden at vi behøver at have de helt store, dyre kunstnere på, ikke også? Ikke? Så har vi har ligesom gjort lidt ekstra i år, det, og vi tror også, at vi har især lørdag aften, tror vi har et rigtig godt band på. Det er nogle damer, som laver et show samtidig med, at de spiller rigtig god musik, dansemusik, og så har de en masse med omklædninger og så videre der. Så jeg tror virkelig, det er noget, der er spændende, og folk de burde uden sig selv komme op lørdag aften og opleve det. Og så er det tilladt at danse til alt musik? Helt sikkert. Det er det. Altså, både om eftermiddagen og om aftenen. Der er dansemusik. Vi har jo også vanligt, så kommer line dancer og så videre der, ikke? Også, og det gør om eftermiddagen der, og de er oppe og er med til at sætte præg og lidt fuld i det hele op. Mad. Man bliver sulten, når man går rundt og kigger på så meget. Der er også meget mad, man kan få deromme. Ja, det er der. I hvert fald mindst lige så meget, som vi har haft tidligere. Der er alt, du kan få fra den store grill, som man kender populært nede i det store telt, jo, til burgers og donuts og fyldte pandekager osv. rundt omkring på pladsen. Der er mange bar udskænkningssteder også, jo. Du kan slukke tørsten der. Så meget ofte kombineret med spisesteder og bar er sammen, som der er faktisk det hele over det hele. Og så kan man tage børn med. Der er jo det store Tivoli igen i år. Det er der igen i år, jo ikke? Det har vi også indtryk af, det er vældig populært. Jeg synes, det er nogle fantastisk gode forlystelser, de har med hvert år. Det er ikke også utroligt populært. Det er virkelig, at tage børnene ved hånden og komme op der, at de får en rigtig god dag. Og så det hele handler om. Krammerne. Hvor mange krammer er der i år? Jeg tror, vi har lidt flere, end vi var sidste år. Det var ligesom, der var en lidt afdæmpning sidste år der, men flere af dem er kommet tilbage. Nogle har sådan et enkelt år bare ikke lige kunne afse tid til at komme, det er de kommet igen. Så vi får stort set fuldt hus i år, og vi får formentlig nok fuldt hus, hvor der var lidt huller i krammerstederne sidste år. Den tror vi ikke, vi har i år. Det er jo gratis at komme til Vestegns krammermarked, hvis man tager de offentlige transportmidler, spacerer der til eller cykler der til. Men man kan også parkere sin bil der. Det koster bare et lille beløb. Ja, det er rigtigt. Og det har vi enkelte, har ligesom fortalt os, at det er meget godt, at I siger, at det er gratis deroppe der, men det koster en parkeringsafgift. Ja, det står der også på vores plakater osv., men der står godt nok ikke prisen på det, det ved jeg ikke. Altså, vi mener ikke, det er voldsomt dyrt. Det er samme pris, som vi har taget de sidste, jeg tror, 10 år, og prisen er det samme, hvis du skal parkere andre steder rundt her i Store København, jamen så koster det samme. Ja, hvor kan du holde for 40 kroner en hel dag, og så videre, ikke? Så det synes vi ikke er urimeligt. Vi har trods alt udgifter til leje af marker og så videre, og vedligeholdelse og slåning og alt det der, ikke? Og så vi føler, at det er en rimelig pris. Hvor mange gæster havde I sidste år, og hvor mange forventer I i år? Ja, sidste år, vi plejer gerne at sige, at vi har omkring 30.000, eller godt og vel. Det var der ikke sidste år, det tror jeg ikke, der var. Vi havde en lørdag, der var temmelig sløj sidste år på grund af regn den første halvdel af dagen. Fredag og søndag var god. Det, jeg har hørt i min øresnegl lige for nylig her, det er, at dem, der var inde og googlede lidt på nettet omkring vejret, de siger, at augustvejret skulle blive lige så flot som det, vi har i juli. Så det håber vi på, at de har ret i. Det må gerne blive en lille smule køligere, end vi har haft i juli for 30 grader. Det er simpelthen for mig, så bliver folk ikke så længe på pladsen. Så lad os få de her 20-22 grader og en lille smule vækstende skydække, sol og lidt sky indimellem. Så er det fint. Perfekt vejr. Som nævnt afholdes Vestegnens Krammermarked den 15., 16. og 17. august, og hele overskuddet går til humanitær hjælp.